Hej. Nogle gange, når man skriver en opgave til eleverne, eller skriver en opgave selv, eller en mail, eller laver noget i en PowerPoint, så kan man godt have brug for at indsætte et link, også uden at sætte hele URL'en. Her der har jeg lavet en opgavebeskrivelse af, hvordan man laver en projektopgave. Og nu vil jeg gerne skrive, læs mere om projektopgaven her. Læs mere om projektopgaven her. Det vil jeg faktisk gerne lave til et link det hele. Så i stedet for bare at sætte URL'en ind, så markerer jeg det, og så højre klikker jeg lige på det, og så kan jeg trykke indsæt link. Indsæt link. Og så skal jeg indsætte min URL her. Jeg finder lige URL'en over på Google. Jeg havde den åben her, den innovative projektopgave, jeg havde fundet på EMO. Kopierer URL'en og sætter den ind i mit dokument her, således, og trykker OK. Og så kan I se, her der har jeg mulighed for, når jeg har læst min opgaveformulering igennem, og som elev, så kan jeg gå herned, og så kan jeg trykke på læs mere om projektopgaven her, hvis jeg gerne vil være endnu klogere på, hvad det er, jeg skal lave. Yes, god fornøjelse.